Hej alle sammen, velkommen til Pilles Partner, episode nummer 9, betalt og sponsoreret af honky.dk. Vi åbner episoden ud på noget, jeg har glædet mig til. Allerede en spoiler, det er Neymar. Jeg havde lidt håbet på, at vi startede på animationen. Det er lige meget. Bang! Nu er den der forhåbentlig. Kan vi se? Det er nemlig Neymar Flashback SBC'en, som jeg siden den kom ud bare sådan... Ham skal jeg have. Nu har vi lavet ham. Han kommer ind der. Under ryggen. Vi har lavet Neymar. Han står i Santos-trøjen, som han også gjorde for rigtig mange år siden. Så det var passende nok, vi skulle lave ham. De her stats taler for sig selv. Men ja, Neymar han er ankommet. Og det er de her packs også, som vi kan åbne ud på. Vi har 0 point. Der er ikke noget andet på menuen. Men vi kan starte med at se, om vi kan hive lidt ekstra spiller til klubben. Mkhitaryan kommer. Oj, Rogert. Wolfes plus. Brasilien. Nej. Please say du kan sælges. Nej, det er løgn. Det er løgn. Please say du kan sælges. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. When you're not really fine, but you just can't get into it because... Please, say du kan sælges. Please. Oh, thank God. Jeg elsker det. Det er det største. Ja, han går selvfølgelig ikke for så meget mere. Jeg ved ikke, nu har jeg har to muligheder. Tænker sjovt nok at sælge den her Neymar. Jeg føler alt andet vil være dumt. Sælge den her, bruge den anden, det er bare lidt sjovere. Neymar, altså, jeg overvejede lidt, skulle man beholde dem og se hvem der er bedst. Men ved du hvad, det gør vi. Det kan faktisk være, at jeg giver den chancen. Jeg tror jeg ikke, men vi beholder den for nu. Inform. Kom nu. Kugle, hvad? Umuligt, han stadig spiller fodbold. Bro, jeg havde dig i FIFA. Åh, Bukayosaka. Neymar er ikke den eneste SBC, der skal laves. Holdet manglede noget. Jeg ved ikke, hvad det var. Det var jo, jeg har svaret. Forhåbentlig har jeg svaret. Anton Griezmann. Han er SBC. Han ser klasse ud. 2 flashback-kort ankommet. Det her kort er gået lidt under radaren på folk. Han koster ca. 300.000. 350. Statsene. Sindssyge. Tradesene. Vanvittige. Work rate score 4-4. Altså, det var enten ham eller Origier. Så ja, med Griezmann og Neymars ankomst, så ser holdet sådan her ud. Og jo mere jeg kigger på det, jo bedre er det. I tænker sikkert, hvor i alverden kommer han fra. Jeg ved ikke lige, jeg ved det faktisk heller ikke selv. Han dukkede op i en Objective 5K-pak. Off stream, off optagelse. Trent, han skal spille serien sammen med Kanté. Det begynder at ligne noget. Altså, det er oprigtigt begyndt at ligne holdet. Et brugbart hold. 99 kæmpe, det trigger mig. Men sådan det. Så Tordes på en vej til bænken. Hårde tider. Men nu skal vi bruge holdet og kvalde til Weekend League. Første kamp i dag. Første kamp med det nye hold. Normal Sterling. Det er personligt, det her. Neymars første boldberøring. Er det nu, han laver noget magisk? Oj, han føles hurtig. What? Neymar? Oj. Ej, hallo, dommer, pen. Hvorfor det? Han kan godt give en lille straffe der. Griezmanns første bold, han smed den væk. God start. Så ligger Pelé herinde. Det er jo en af ham, serien handler om. Så ja, det er ham, vi skal skrue med. Det kan vi ikke, fedt. Hoppa. Så stepper han op, eller hvad? Så stepper han op. Grisen. Nej. Jeg tror, han har læst, jeg godt kan lide at drible. Det er et Rüdiger indlæg. Fair nok. Altså, jeg har ham jo fuldstændig presset i bunden. Nu løber vi bare, og så skyder vi. Nej. Det kan jeg heller ikke finde ud af. Fedt nok. Cutback. Griezmann. Pelé. Kort hjørne. Første 100 point af. Kom nu. Ja, glider han bare igennem mig, eller hvad sker der? What? What the fuck? God bold. Pelé. Er det finessen, vi er ude i? Altså, det er lige meget, hvad jeg prøver på. Han er der bare. Flyver op i ansigtet på ham med de der forhåndsspillere der. Så, Neymar. Du er med. Der. Åh, oh, come on. Griezmann, hvis han lige kommer ind på forreste. Ved du hvad, der er faktisk fint nok, at jeg slipper for at ske forlænget spilletid mod... Jeg har aldrig mødt en større tryharder i en kvalkamp. Men ja, første kamp i nyholdet tabt. Sindssygt, og hvad fik vi? 100 point. Fedt. Hvad siger vi? Ah, det burde være til at slå. Han har... Camavinga og normal Vinicius. Så kører vi. Ja. Og lille gratis assist til Pelé. Og Griezmann på tavlen. Hvad er hans standard celebration? Virkelig. Af alle celebrations, han har haft igennem året. Så den han bruger i 22. Fint nok. Skal vi også lige have ham her på tavlen? Skal vi ikke lige det? Fordi hans acceleration er rimelig vanvittig. Neymar! Og derfor lavede vi den SBC. Skal vi lige have ham på tavlen her, Pelé? Kort hjørne. Så brænder han. Ja. Tak. Det var gavmildt. Jeg har også en gave til dig. Værsgo. Du tager en gave til mig også? Jamen fint nok, den tager jeg så imod. Ikke flere gaver.
Tak. 3-0. Skal vi prøve? Lidt der tilbage. Lang hjørne. Ja, ja, Pelle. Jeg ved ikke, om han lukker og slukker. Han har anmodet. Der er gået 20 minutter og står 4-0. Altså, hvis han ikke quitter, så er der mange point imellem. Godt brudt. Hvor har vi ham her? Det er egentlig ham. Vi får kun point for ham, så der er ikke nogen grund til at skrue med Foden. Og... jeg tror virkelig, jeg skal til at fjerne det, der er kommet ned bagved på Pelle. For man er offside hele tiden. Oh, men så må vi gøre det selv med Griezmann. Du kunne quit. Nej, vi spiller videre. Hvis, altså, jeg gider heller ikke være toxic og pause for ham, men det er bare kedeligt, det her. Åh, oh, Trent med double ball roll. Så må han sætte det med. Og står der 8-0 nu? Det er lidt som om, han gerne vil have Pelé. Skal have op og have nogle ekstra point. Vi tager straffespark. Og vi sparker... herovre. Ja, ja. 9-0. Åh, oh, det blev ikke 10-0. Det blev 9-0. Spørgsmålet er bare, hvor mange point det blev. Pelle, hvor mange mål lavede du? 4. Kun 4? Skam. Og hvor mange assist? 3. Okay, så fint nok. Han var med i 7 mål. Plus sejren. Det er 800 point. Vi havde kun 100, så det er 900 point. Endnu en gang, nem af flashback. Jeg respekter folk, der laver ham. Det er fedt. Vi bryder. Afsted. Afsted. Den er vigtig. Den er vigtig. Vi tager os assist. Jeg havde lige glemt, at assist også talt. Det var den første. Ja. Foden. Pelle. Nu er den der. Ja, ja. Kunne han ikke lige have pauset og quittet? Nej, fair nok. Det er ikke FIFA 21 det her, mate. Du kan ikke bridge. Eller var det 20? En af dem. Jeg tror det er 21. Ja, 21. Eller 20, det er bare dragbacks. Det er true. Oppa, Neymar. Oppa, okay. For meget. Stop it. Kan se. Lidt hurtigere til at aflevere. Så skal vi lukke af. Oh, ved du hvad? Nogle gange som bare anerkendt målet. Det er flot. Nydeligt. Tag på stadig. Neymar, du ligger herover. En hurtig elastico. Prøv til Pelé. Den vending. Tilbage. 1 af de bedre mål, Pelé har lavet den her serie. Let's go. Grisen. Straffe. Pelé overtager. Og så kan vi endelig se GG. Skulle man lige have en lille Griezmann-basse at lukke af på? Hvem styrer han? Hvis han ikke styrer nogen, så giver vi den altså til Pelé. Så skal vi bare gå igennem. Hvorfor er AI'en så god til at forsvare? Og jeg glemte, hvad jeg sagde. Pelé! Tak. 5-1. En gang til, Pelé. En gang til. Ej, vi får mange point. Det endte heldigvis med at være en sikker sejr. 6-1. Matchbold. Og hvor mange point blev det? Vi var 300 fra. Vi havde 1700 point. For 100 for sejren. Og han lavede 5 mål. Og 1 assist. Så det vil jeg sige, for den her kamp er det 700 ekstra. Kom så EA. Procenterne var ikke høje, men jeg tror på den. Road to the final. Icon! Hey! Vi får en icon! Let's go, baby! Åh, hvor er det vildt. Hvor er det Let's go, EA. Big up. Ishin. Inform. Nej, fair nok. Hele året har jeg ikke set skyggen af en icon på main-accounten. Men Pelé-accounten, den er different level. Ishin, velkommen til. Let's go. God afslutning på den her episode. Ja, så Ishin skal nok ind. Jeg vil nok ind på en eller anden måde gerne have, at han skal erstatte Trent. Det bliver nok bare lidt svært. Jeg ser lige på, hvordan til næste episode. Det er trods alt en icon, så helt umuligt er det nok ikke. Men ja, vi er nået til vejs ende på en af de vildeste episoder. Både alt fra Dinho og så sandelig også Pelé og så videre. Historie. Så hvis I kunne lide den, smid et like. Subscribe for mere, I guess. Jeg tror ikke, jeg kan love den her form for content. Og ja, ses vi altså bare igen næste gang. Hej.